Jeg har. Hvad synes du om dyr? Dyr? Nu så dyr. På et tidspunkt, der arbejder jeg over i Guds eget land, ikke også? Americas. Der oppe der, så er jeg SeaWorld der, står og maler med en rullende valerulle. Og pludselig så hører jeg sådan noget, der minder lidt om en svag chicken hakken. Så vender jeg om, og så svømmer den store hundspækhugger rundt ned i bassinet. Og så er det som om, hun udsender nogle stråler. Det er som om, at de stråler er noget ultrasonisk vibrerende, der går lige ned i fissen. Så jeg står milestalt uden at have været i vandet, og er smask hammerne våd ned i fissen. Jeg springer ned i vandet, tager fat om lidt på den her store valg. Den vælter rundt i vandet. Jeg har stadig malerrullen i hånden. Jeg finder hans klitoris. Hvis du er en spækhugger, den har en klitoris på 9 kilo. Så jeg tager min malerrulle og begynder at køre på hans klitoris. Og den er jo våd, kan man sige. Men som om der kommer lidt mere tykfyldende væske ud af valfisen. Jeg visker ind i dens tykke hud. Altså, I love you. Det er som om, at jeg tænder et springvand af lyst, sovs, for det her kæmpe store smukke dyr. Bortset fra det, så havde jeg engang en hamster. Og sådan en base, det får jo ikke særlig meget andet end en stærk fiberholdig kost. Det vil sige, det går ikke så meget over emaljen, der er ikke så meget sukker i. Så den har skarpe tænder. Så en gang imellem, så smurte jeg fisten ind i peanutsbutter. Så slap jeg krævet løs i mine underbukser. Hold da kæft, hvor er det sjovt. Med tænder og en stor stum trækindstand lige op i numsen. Faktisk er jeg brandhamrende lider lige nu. Jeg skal kraftedeme med hjem og spille klitoris nu, du. Hvornår kommer det? På torsdag.